Når man bliver skilt, så kan det være svært at tale sammen. Det har mange formentlig konstateret. Det gjorde Jesper Petersen her også, men han besluttede at gøre noget ved det. Han fik ideen til en ny internethjemmeside, der blev lanceret i dag. På den side kan forældre skrive til hinanden om f.eks. hvornår deres børn skal til håndbold eller have kage med i skolen. Det er heller ingen skade til at finde ud af, hvornår vi kan holde en fri weekend. Det her er Helle og Jesper Petersens nye kalender. Her koordinerer de alt, der har med Jespers to børn at gøre. Børn, han har med sin ekskone. Der er for eksempel en fridag. Parret fik ideen til hjemmesiden, fordi Jesper Petersen havde problemer med at snakke med sin ekskone, efter de blev skilt. Når vi skulle klare noget praktisk, så gik det altid mere op i skilsmissen, end det gik op i det, vi skulle have ordnet. Gud ved, om vi egentlig har fået styr på det der med julen. Jeg synes, hun fyldte meget i vores dagligdag, i telefonopringning og besøg. Nu kan parret lave aftaler med Jesper Petersens ekskone over nettet. De gule papirlapper er blevet erstattet af den elektroniske kalender. Men det er egentlig meget rart at have på skrift, ja. Ikke? Så der er ikke noget, vi behøver at diskutere bagefter. Det er ikke, fordi vi ikke kan tale sammen. Men det har bare lettet vores hverdag, at vi har det her fælles sted til informationer omkring drengene og deres liv. René Toft Simonsen er psykolog og er tilknyttet hjemmesiden, hvor hun rådgiver skilte forældre. Selvom det ikke skal være i stedet for kommunikation, fordi det må det selvfølgelig aldrig, så kan det i den første svære tid efter et brud i hvert fald være bedre, end at vi snakker grimt til hinanden. Siden har været en succes for Jesper og Helle Petersen. Så det fine klub igen, det er faktisk hver fjerde uge. Men... Selv Jespers to børn har nu styr på, hvad hjemmesiden kan. Det har de faktisk opdaget. Det har mor og far og bonusforældrene stadigvæk sammen. Det er jo et fuldt skema efterhånden. Og udover psykologen er der også en jurist og en socialrådgiver tilknyttet hjemmesiden til at hjælpe forældrene.